Rodrigo Gonzalez. Yeah. Jeg tror, det var det laveste, eller det første, som har brugt nogensinde her, ikke også? Ja. Ja, det er sådan, der er nogen, der er det. Ja, ja, ja. Hvad skal du? Men du skal bruge det, der vil ud, eller til at have brugt tidligere. Jeg vil se, om vi kan få ned på 4 igen. Ja, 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 ja. Ja, og så kan vi stå op og åbne op porten, på den der, der ikke er der. Det går ikke. Ah, så sæt på lige. Nej.